Jeg tager skraldet for det, jeg har gjort. Historien om Eik og Iben er en af 60'ernes store skjulte kærlighedshistorier. Jeg tror, du er rigtig forelsket i mig. Ja, ikke så godt. Iben? Det er Eik Skalø, der ringer på vegne af popgruppen Steppeulvene. De gjorde deres liv til et frihedseksperiment. Rejserne, kærlighedslivet, stofferne. Det handler om at være fri. Det ved jeg godt. Du kan ikke eje mig. Det ved jeg godt. Jeg ved ikke, hvordan man sætter nogen fri, som man virkelig elsker. 60'erne var en fantastisk tid. Men 60'erne var også en tid, hvor nogen betalte meget høj pris. Ej, jeg har det ikke så godt. Slip mig! Vi gør det her sammen. Hvis der kun var 2 minutter tilbage at leve i, så er der bare en eneste ting, vi skal tænke på. Kærlighed. Hvad var det, der gik galt? Arbejdernes Landsbank støtter dansk film.